Vi skal lave brændte mandler i dag. Det er en fast tradition her i huset, at der skal brændte mandler til for at få en rigtig god jul. Det er noget, der ikke tager ret lang tid, og det er rigtig lækkert at få. Jeg laver også tit, hvis jeg skal i by til en værtindegave, så laver jeg lige sådan en skål med brændte mandler, og så med en sløjfe om, og så er det en rigtig god gave i stedet for en blomst. Og jeg tror, at hver eneste gang, så er de vellykket. Jeg har aldrig prøvet, at de ikke er lykket for mig. Det er en god opskrift. Så bare gå i gang. Med et stykke bagepapir. Så er de klar til at hælde det her. Ja. Det gør simpelthen, at noget af de brune, det kommer af skallen. Og det kan man også se, hvordan det ser ud. Ja, så det er bare farven? Jeg ved ikke. Det er for, at de hænger bedre fast. Jeg ved det egentlig ikke rigtigt. Det skal ned i. Det skal ned i der. Så hælder jeg det op i også. Så skal jeg bare over på komfuret. Og så skal det simpelthen bare... Så bliver det bare rødt godt sammen. Ja. Kan man også lave det på en stegepande, eller er det bedre? Det kan man måske nok, men jeg synes, det er bedre i en stegegryde. Ja, der sker ikke så meget lige nu, men når først det bliver varmt, så begynder vandet at fordampe, og så bliver de helt tørre, mandlerne, med flormelis på. Ja, og det bliver så helt blankt, så? Nej, så bagefter, så skal det smelte, og så bliver det blank. Nå, så det er simpelthen to processer. Eller to processer? Ja. Så nu begynder det at koge op. Ja. Fordi jeg har godt med varme på. Så begynder vandet så at fordampe. Det er lidt af en sjov proces faktisk, fordi at det først bliver helt hvidt, og så bagefter bliver så flot blank. Ja. Men nu kan du se, nu koger det rigtig godt. Ja. Så hvor mange gange laver du sådan en portion der? Det er tredje gang i år. Det er tredje gang i år. Så det bliver hurtigt spist? Ja, især når man har besøg af sin svigerdatter og barnebarn, så går det stærkt. Og til det jeg har her, der har jeg taget lidt af sukkeret fra. Ja. Fordi jeg synes, det blev for meget, der hang udenom. Ja. Her der hænger det på mandlerne, og så er det ikke så svært at skille ad. Mm. Så man bare lige have, at mandlerne de er dækket. Ja. Men at de hænger ikke sammen? Sådan, altså, vi skal lige sådan skille dem ad, fordi det er svært, når det er så varmt, lige at få dem skilt ad. Men ellers så er det ikke, når det ikke er så meget sukker tilbage, så er det fint. Så se, nu begynder der at hjælpe på det. Ja. Så er jeg færdig gryden. Så. Så nu bliver de hvide, så? Ja. Okay. Når først det sidste er væk her for damp, så bliver de hvide. Kan du se, hvordan de kommer til at se ud? Ja, det kan jeg godt se. Så bliver de sådan helt tørre. Ja. Og så holder man dem bare på varmen? Ja. Og så skal man bare simpelthen røre i det hele tiden. Og husk at tænde for emhætten, for ellers så går røgalarmen i gang. Så kan du se. Så bliver de flotte, ja. Det er godt nok også hurtigt at lave, der har det taget 5 minutter. Ja. 10 minutter. Ja, mere tager det ikke. Nej. Og så er de fint smeltede og blanke. Ja. Så har vi det af.
selv finde ud af. Og så de ikke klister sammen. Ja, så er det nemmere at skille af. Sådan. Så skal de bare ligge og køle af. Så skal de bare ligge og køle af, og så er de lige til at skille af. Det skal vi lige se. Ja. Så må man jo udvælge sig den, der ser bedst ud. Det smager fantastisk. Det kan jeg godt anbefale. Ja.